50 er den største, så det er jo kun 4 spænd. Det kan de jo også godt, sagtens give 600-800. 50 gange tilbage, det er 750, det kan de jo godt. Den er sådan set okay, den her. Man er jo klar og tydelig felter, man kan se gevinsten, og lyden er ikke alt for irriterende. Den giver sig bare ikke rigtig nogen penge lige nu. Det er jo det, det er jo tusindvis af spænd, man skal have, før man rammer noget rigtig godt. Så det gør man altså ikke på 100. Normalt, det kan man godt, det gør man ikke normalt. Det er det, folk skal forstå, at 1000 spænd er så meget. Derfor måske ikke lige skal spille med 10 kroner per 10 kroner per spænd, det er ikke meget, men det er så 10.000 spænd, så jeg synes, det er så sjovt at tage 10.000 på 2 timer kun ved en 10'er indsats. Så 25 minutter, så det passer meget godt med motoren på minutter.
kan godt. Flere tusind spil, og så får man aldrig de der bonusspil. Det kan man sagtens få. Der var fire eneste. Det var så 125. Jeg har set 131, det er nok den højeste, så. Jo, så er vi færdig med autospin. Yes, der er to spin tilbage. Der er 4-5 stykker. Det er jo så sidste, så jeg blanket af her. Det kan vi ikke spille for. Der er kun 6,5. Yes. Jeg må også sige, at jeg blanket af igen her. Men nu vil jeg uploade alt det her. Det var så booker for os. Yes, så vil jeg tage den igen, tror jeg. Lucky Orbs, det er den, jeg startede med. Den tager jeg lige for sjov skyld igen, så. Yes, det bliver ikke nu. Nu vil jeg uploade alt det her. Jeg har lavet mapper. Det bliver så to dele, det her. Den er 10 minutter i 3. Jeg har optaget 3 timer, så. Jeg tror, den kan holde strømmen. Den er rød nu ned, men det kan den altså gøre 20 minutter. Jeg tror, at den kan holde strøm lidt over 3 timer. 3 timer et kvarter kan den i hvert fald godt holde. Det er rigtig lang tid, der er det. Yes, god søndag, jeg vil uploade det her. Og cut.